Når vi er sammen og spiller spil, handler det ikke bare om at passere start og få mange penge. Eller at grine, når nogen fejler. Og spændingen, når Jenga-tårnet er lige ved at falde. Det handler ikke kun om, hvad der er i æsken, men om, hvad der sker omkring spillet. Hasbro Gaming, minder inkluderet.